Okay, hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Outlast. Jeg har aldrig spillet det her før, men jeg tror det er pisse nøjeren, så jeg synes bare vi skal prøve at starte et new game her. Jeg tror bare vi tager det på normal. Okay, jeg tænker lige at læse det her, bare lige for vi fatter hvad det går ud på. You are Miles Upshur, an investigative reporter whose ambition is about to earn him an intimate tour of hell on earth. Always willing to risk digging into the stories no other journalist would dare investigate. You will seek out the dark secret at the heart of Mount Massive Asylum. Okay, så vi skal ind i sådan et asylum, hvad hedder sådan noget? Sådan et kukuk-hospital. Stay alive as long as you can, record everything, you are not a fighter. To navigate the horrors of Mount Massive and expose the truth, your only choices are to run, hide or die. Okay, jeg vil sgu facecam på igen den her gang, og igen med det fine bandana her, fordi mit hår der ser gul ud. Okay, vi har en mail her. You don't know me. Have to make this quick. They might be monitoring. I did 2 weeks of software consult at the Murkoff Psychiatric Systems facilities in Mount Massive. Okay, det kan ikke forstå det. All sorts of NDAs. I'm very much breaking right now, but seriously, fuck those guys. Terrible things happened there. Don't understand it. Don't believe half the things I saw. Doctors talking about dream therapy going too deep. Finding something that had been waiting for them in the mountain. People are being hurt, and Murkoff is making money. It needs to be exposed. Okay, så jeg tror vores goal det er at expose, hvad fanden der foregår på det her asylum her. Og det skal vi så gøre med det kamera her, I guess. Objective, investigate Mount Massive Asylum. Okay. Okay, så højreklik, det er kameraet. Okay, jeg håber ikke det er alt for uhyggeligt, fordi hele min familie sover. Jeg tror min mor bliver ret sur, hvis jeg sidder og skriger. Okay, press N to read it. I start feeling sick just looking at this place. Mount Massive Asylum shut down. Forstår der? Shut down amid. Det ved jeg, hvad det betyder. Shut down amid scandal and government secrecy in... Oh my god, det kan ikke fucking læse. Shut down amid scandal and government secrecy in 1971. Reopened by Murkoff Psychiatric Systems in 2009 under the guise of a charitable organization. Cell phone reception cut off abruptly. A mile out. More like a jammer than lost signal. The Murkoff Corporation has a long track record of disguising profit as charity, but never on American soil. Whatever they thought they could get out of this place has to be big. Might finally be the story that breaks the bastards. Okay. Men jeg tror det er noget med at man ikke har uendelig strøm på det kamera der. Så måske man burde spare lidt på det. Jeg ved ikke lige om jeg tør at gøre det nu. Det er faktisk gode graphics. Jeg tror spillet det er kommet ud i sådan... Der er et eller andet der giver mig lyst til at sige 2013, men det er sikkert way off. To run, hold down, left shift. Skal jeg løbe fra noget nu eller hvad? Mount Massive Asylum. Okay. Den er låst, den dør der. Jeg så et hul i hegnet herovre. Ja, jeg fik crouch, så vi kan garanteret komme under her. Den er også låst. Der er et åbent vindue der. Måske skal vi ind der. For der er også en stige her jo. Hvad fuck? So activate the night vision on your camera, press F when your camera is raised.
tror vi er safe herinde. Fuck, det gav mig et chok, det der. Det var ikke meningen, at jeg skulle smække døren. Batteries are used to be infrared light of your camera. You can... Okay. Vi kan reload lyset af vores kamera. Hvad står der her? Kan jeg interact med det her? Password. Det ligner umiddelbart ikke, at jeg kan trykke på noget af det. Okay. Kan jeg ikke tage telefonen? Jeg hader, at den smækker døren. Okay. Documents. Therapy status. Patient claims to have progress to self-directed lucid dream states. Morphogenic engine activity observed at unprecedented scale. Continuing stage 4 hormone schedule. Diagnostics. Spirometry revealed no bronchial. Spirometry revealed no bronchial accumulation. Hematocrit centrifuge again failed to separate. Erythrocytes. Jeg ved ikke, hvad det fucking er. Highly worrisome. MRI revealed arrhythmic REM NREM cycle. Laughter in NREM state. Billy asked about the status of his mother's lawsuit against Murkoff and the asylum. This represents a catastrophic breach in security. Despite Billy's claims that he discovered the truth in the blood dreams of Dr. Trager. Note, the only Trager on company records, one Richard Trader, is an executive from MRD. All order lies and security personnel must be questioned in video security. Improved to include analytical biometrics. Murkoff Psychiatric System Project Wall Rider. Okay, det er vist lidt ligegyldigt. Oh my god. Jeg tror, jeg bliver nødt til at hoppe ned her. Det er under ham der, bro. They killed us. You got out. The very. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. Oh my fucking god. Okay. Little pig. No! Oh my god! Fuck man, han kom out of nowhere ham der. And who are you then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Foran kameraet. Escape the asylum, access security control to unlock the main doors. Hvor er det så henne? Kan vi se det et sted? Documents. Okay, lad os lige læse det. Okay, jeg må lige være ærlig. Jeg husker intet af det, jeg har læst. Det, jeg lige har læst, det er jeg allerede glemt. Så det er lukke ligegyldigt, at jeg læser det, men nu gør jeg det bare lige alligevel. Okay, hvad er der herinde? Der er låst. Ja, der er så åbent her. Jeg har fået en ny note. Jeg gider low-key ikke til at fucking læse den. Jeg har simpelthen læst så meget nu. Jeg tror, det var sådan en patient note igen. Jeg føler, det er lidt ligegyldigt. Der sidder en mand der. Okay, jeg prøver at gå ned til ham. Jeg tror, han er psykopat. Okay, jeg tror vi fik en ny note. Jeg kan godt lide at være her. Det er her jeg læser. Notes, ja. A crowd of broken men watching a dead channel. They look like patients. They survived whatever happened here, but nobody's home. Okay, så der er nogen, men de er lucky fatsvage. Jeg er lidt lost. Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal hen. Kunne der ikke have været et map? Her, kan vi komme ud her? Det kan vi garanteret ikke. Lad os lige prøve at se, hvad der står her. Security room. Var det ikke der, vi skulle ind? Security control. Det er jo nok derhen. Okay, vi prøver at gå hen til security room. Oh my god. Der er batteri. Hvad var det? Lukke døren lige. Okay. Der er vist ikke noget herinde. Security. Vi skal have en keycard. Okay, der var ikke rigtig noget dernede. Vi kan i hvert fald ikke komme ind i det rum der. Lad os prøve at gå nedenunder. Der er også låst. Jeg ved sgu ikke helt, hvor vi skal hen så. Hvor fanden skal jeg så hen? Forstår jeg ikke. Jeg kan ikke komme nogen af de andre steder derhen. Kan jeg bruge den her igen? Nej. Altså, er det mig, der er mongol? Jeg føler, at jeg har tjekket alle veje nu, og der er ikke nogen steder, vi kan komme ind. Jeg kan komme ud her. Okay, vi kom videre. Hey! Det er keycardet. De er sgu lidt sketchy, dem her. Han tager fucking koge noget om der. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Hvad fuck laver han? Kan vi dræbe ham?
Oh my god, jeg fik et chok. Det havde jeg slet ikke fucking regnet med det der. Okay, men vi har keycardet nu. Okay, der er alle mulige kameraer her. Unlock main doors, ja tak. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan ikke se noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg skal ned i kælderen. Jeg kan ikke komme videre. Tag det der. Okay. Jeg tror, vi stopper her. Men saver den, hvis jeg gør. Ja, det gør den. Save and exit. Okay. Tak fordi I så med på den her video alle sammen. Hvis I gerne vil se noget mere Outlast, så husk at like videoen. Tak fordi I så med. Hej.